1, 2, 3, 4. Hvad sker der her? Hvad laver du? Hvad laver du, Baba? Jeg vil tælle pengene. 6, 7. Hvorfor tæller du på den her? Jeg har en PhD i at tælle, og det er en helt forkert måde at tælle på det der. Det er virkelig forkert. Hvad laver du? Giv mig det der. Så tæl den da. Har du ikke delt dem op? Har du ikke gjort noget med dem? Jeg kan med at tælle dem for helvede. Altså, det er min... Du har delt dem op i 8 poser. Hvor meget er der i hver pose? Jeg tæller. Ja, der er 25.000 i hver, ikke? Altså, men jeg skulle lige dobbelttjekke. Okay. 50, 85, 100, 125, 160, 175, 200, 200, 200, 200, 200. Ja, det er jo meget nemt. Det kan du godt sige. Det er meget nemt, når man har en PhD i alt. Det er jo nemt. Du er irrationel. Jeg har du ikke en PhD i at holde kæft? Mi PhD? Mi lærhed? Her. Så behøver du ikke at tælle mere. Så skal jeg da nok leve op til dem. Så må han jo tælle dem op, altså. Jamen, er du sikker på, at det er sikkert? Er du sikker på, at han ikke tager røven på os? Ja, jeg har kendt ham længe. Altså, det er jo, han er en mand af sit ord. Jamen, okay så. Så går det op, og så giver ham penge. Det gør jeg. Måske jeg også lige skulle tælle dem lidt på vejen. Det kan godt være. Normal tælling. Hallo? Hallo? Hej, Gekko. Jeg tænkte på, om du kunne hjælpe mig. Kan jeg lige komme ind og snakke med dig eventuelt? Ja, det er sgu ikke så godt. Det er ligesom vores private sted. Det tager 2 minutter. Hvad drejer det sig om? Jamen, det drejer sig om betalingen til chefen for Molle og Brian. Det var ret mange penge, ikke? Og det var en pæn klat. Ja, så skynd dig lige ind her. Tak for det. Ikke længere end hertil. Nej, så er jeg rolig. Slap af. Jeg skal nok lade være med at pille ved noget herinde. Ja, det håber jeg sat med. Jeg tænkte på, om du kunne arrangere et møde med chefen, så jeg ligesom kunne betale de her penge til ham. Jamen altså, chefen, han er sgu travlt. Det kan jeg ikke. Han har sgu for travlt til, at han kan tage sig af dig lige nu. Ej, men hvordan får jeg så penge frem til ham så hurtigt som muligt? Ja, du kan... Ved du hvad, hvis du giver mig dem, ikke, så bringer jeg dem frem til ham. Det er i orden. Der er 200.000. Skal jeg tælle dem for dig igen, lige for at dobbelt-check? Ja, det skal jeg nok gøre for dig. Det er bare helt okay. Det ved vi ikke. Så går jeg vel ud fra, at Volle og Briens regning, den er betalt. Det ved jeg. Det er nu, vi finder vi ud af. Altså, jeg skal lige snakke med chefen. Så må vi se, hvordan det går. Ja, okay. Jeg stoler på dig. Ja, det er det. Okay, jamen, så vil jeg løbe ned og overbringe nyheden om, at den er betalt. Du skal også ud herindfra igen. Det går altså ikke, vi har fanget til at... Okay, slap af. Rolig, jeg går nu, mand. Ja, vi ses, ikke? Det er sgu meget nemt, det der. Jeg er lille frø, oppe på den åkande. Jeg er lille frø, jeg spiser den frø. Lille frø, oppe på den åkande. Chef. Ja. Hej. Jeg går lige banke på en anden gang, Gekko. Jeg tænkte, du plejer at være så aktiv, så det ville jeg bare lige komme ind jeg og tænkte, sige. Jeg tænkte, det var i hvert fald ikke noget, du gjorde det i øjeblikket, da du gik ind der. Nej, nu må du lige klare dig. Jeg har fået penge fra Bobber. Ja. Nå, løn? Ja, du, nej, det er ikke løn. Du ved, det er det der med Brian og Molle. Deres gæld? Ja. Nå, altså, jeg vil bare give mig dem. Så der var 1, 2, 3, 4, 5, 6 poser, gav han mig. Han sagde, der skulle være 200.000. Jeg har ikke noget til dem efter, men altså... Hvor meget er der værd at bruge? Det har jeg ikke... Kan vi få nogen til at tælle? Har du ikke en tællemaskine? Det kan godt være, at han havde den et sted. Der mangler... Det ved jeg sgu ikke noget om. Det var da mærkeligt. Han givet mig mangler. De der... Der er kun 150.000, Gekko! Jeg er undskyld. Jeg har sgu da bare taget imod dem. Jeg regnede med, at han havde styr på det. Det er hovedet mig.
Det er på tide, at de forstår alvoren. Blod. Blod. Ja! Fremad! Fremad, Molle. Au, au. Du går så langsomt. Jeg kan jo ikke se noget. Det er ikke mit problem. Det er nu værd med at gå ind i tingene, Molle. Fremad! Au! Nej, hvad fanden er det? Hvor er jeg? Hvor er jeg? Au! Det går ikke, åbent sind. Hvad har I gjort ved Molle? Brian? Brian, du kommer med her. Au! Hvad sker der? Ikke med at slå. Ikke med at slå. Skal jeg kæft? Au! Okay! Følger I bare med? Jeg kan ikke se noget. Hvor er du henne? Au! Ja. Bare følg med! Ja, vi kommer. Hvor er du? Ja, vi går, gå efter stemmen, Molle. Gå efter lyden. Bare gå efter lyden. Okay. Bare gå efter mig nu. Ja, vi går efter lyden. Herovre. La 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 la. Ja, jeg skal se blodet. Ja, der. Ja, ja. Ja, et skridt mere, Brian. Nej, ikke mere! Ja, okay, undskyld. Sådan der. Ja. Og... Det føles mærkeligt, det her. Gekko? Ja? Ja, masken af. Og Molles maske. Og Brian der. Så. Åh, oh, shhh. Molle, stå stille. Stå helt stille, Molle. Hvad? Fuck. Ej. Molle, han er højt i skræk. Det der. Åh, oh, nej. Hvorfor står vi her? Det ved I udmærket godt, drenge. Nej. Tror I, det er for sjovt, det her? Nej. Det er jo som om, jeg har det sjovt lige nu. Nej. Hvorfor gør I det så? Er I for hårdt i mig? Hvad har vi sat i isu? Altså, hvad fanden? Gekko, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med jer, drenge her. Jeg ser blod. Tror I, jeg er idiot? Nej. Jeg er idiot. Nej. Jeg siger til jer, at jeg skal have 200.000, og jeg så kun får 150.000. Tror I det for sjov? Er det for hårdt? Chef, vi sparker ham ud over. Kom. Nej. Har du fået 150? Jeg skal have 200.000, og jeg giver mig 150.000. Jamen. Ja. Okay, så skaffer vi de resten. Vi skaffer resten. Ja. Vi skal ud med dem nu. Det er jo lige godt, det her. Gekko, ryk det tilbage. Du får tæppet. De skal bare ned. Og det er bare at ryge ned. I hører til dernede i hullet. Jamen, nej. Men jeg giver jer en chance mere. I har i aften at få sidste penge. Og hvis I ikke har de penge, så ryger I direkte ned i hullet der. Nej. Okay, så du skal have 50.000 senest i aften. Jeg burde have fået dem nu! Undskyld for fanden. I får en chance mere. En chance mere! Må vi gå ind nu? Jeg synes da ikke, du skal sparke dem ud over. Okay, kunne du skal holde i kæft nu! I får en chance mere. Ja. Det kunne føre jeg sætter. Ja. Følg med her. Ja. Kom, Brian, kom. Shit. Okay, ja, kom. Og det var godt godt tjep! Ja, undskyld for fanden! Yes! Jamen, prøv at høre... Kom af med jer! Jamen, okay, chef, må jeg lige spørge om noget først hurtigt, uden det bliver sur. Okay, hvordan vil du have, at jeg skal skaffe pengene, når vi ryger i isolation nu? Vi er nødt til at komme op blandt de andre fanger, hvis jeg skal skaffe dig 50.000 inden i aften. Det er ikke mit problem. Jeg ved, at jeg skaffer dem, imens de var i isolationen. Så det kan vi også gøre nu, med de sidste penge. Det er jo ikke os, der er nødt til at skaffe dem. Det er jo Bobber, der kom med pengene. Ja. Bobber. Okay, I får lov til at gå udenfor. Okay. For at skaffe de sidste penge. Okay. Så får du penge i aften. Og lege med dem, Gekko, ikke? Jo, jeg er helt opmærksom på dem. Følg med her, op til cellerne. Ja, vi kommer nu. Ja, så. Fuck. Okay, Molle, nu skal vi sæt med arbejde, okay? Så i hjemme jeres celler, kan I komme ind og få gjort noget ordentligt derinde? Ja. Og I har eddermame travlt. Ja, vi har vel. Jeg tror ikke selv på det. Kom nu bare i afsted. Ja, okay. Hvor heldig den her gang. Ja. Okay, Molle, hvad fuck gør vi? Jeg ved det ikke. Oh, vi har til i aften. Vi skal skaffe 50.000, var det ikke sådan? Jo. Ja, hvordan gør vi det?
Okay, jeg har en idé. Må jeg have en idé? Jeg har en idé. Jeg har jo også. Okay, hvad er din idé? Det er, vi spiller backgammon for dem. Hvad? Ja, vi spiller backgammon. Det var da en lorte idé. Min idé er meget bedre. Prøv at høre. Det vi gør, det er, at vi rærer hinandens hår. Og så det hår, der bliver til overs, det fletter vi sammen. Og så laver vi tøj af det, så sælger vi tøjet for 50.000 kroner. Nej. For det første, du har ikke noget hår på hovedet. Mit, det er værd at være gråt. Det er ikke noget værd. Det er no-go. Fuck. Jeg har det. Hvad så? Vi røver vasketøjstingen dernede. Der er ikke nogen, der vasker tøj herinde. Eller har du ikke lugtet, hvordan folk de lugter? Nå ja. De stinker. Fuck. Vi må finde på noget, Molle. Vi har tjent penge herinde før. Kan vi... Jeg ved det! Kan vi nå at gro noget narko? Tjekker lige hernede. Jamen, vi har ikke noget. Har ikke noget. Fuck. Fuck, jeg er så bare sulten. Jeg er så svært at være lidt sulten, må jeg godt nok indrømme. Ja. Der må være en løsning her. Der må være... Vi tager en kasse, stiller derud, så pusser vi folks sko. For det er 50.000. Det kan vi da godt nå. Vi skal bare skynde os lidt. Så skal vi have 1.000 per sko, vi pusser med. Altså, det får vi, der skal du aldrig nogen, der betaler. Ej, det kan du selvfølgelig have noget om. Fuck. Ej, der må være en løsning på det her, Molly. Jeg ved bare ikke, hvad fanden vi skal gøre. Hey, drenge! Godt at se jer! Hey, Bobbe. Det virker, det er pisse godt at se jer ud igen, men jeg har taget en flaske med. Hvad fuck snakker du om, din idiot, mand? Du har kun betalt ham 150.000. 150? 150.000, vi skylder ham 50.000, vi skal give ham i aften. Ellers skulle jeg i hullet. Hvad snakker jeg om? Han var ved at smide os i et bundløst hul. Ja. Jeg gav Gekko 200.000. Chefen har fået 150.000, han er rasende. Ja, prøv at, jeg gav ham 200.000, og professoren og mig har talt den. Der var 200.000. Altså, jeg ved, at professoren han har en PhD i at tælle, så det vist, okay, så har der været 200.000. Ja, det er rigtigt, han har den PhD der, det er rigtigt. Men... Hallo, sagde du gav dem til Gekko? Ja, fordi jeg kunne ikke komme til chefen. Han er travlt, og så blev jeg nødt til at give dem til Gekko, jo. I for fanden er penge... Vent lige hello, lidt. Hallo, Gekko var med nede. Ja. Gekko, han har stjålet. Var rimelig ivrig efter, at vi skulle... Jo, lige præcis. Han ville rigtig gerne smide os i det hul, der Gekko, han har stjålet de der 50.000. Og han markede 50.000. Han har taget 50.000 og kun givet chefen 1.500. Ej, man. Fucking idiot. Ej. Okay, men vi har til i aften til at tjene de sidste 50. Jeg ved ikke, hvad fanden vi skal gøre. Hvordan går det med svampene? Ja, der må det være en masse nu. Ja, det kører. Det skal vi snakke. Vi skal skaffe de penge der. Jamen, kan vi bare sælge nogle flere af dem der svampe? Ja, der er sådan lidt problemer lige pt. Problemer? Med, det er okay. Jamen, Rogues, ja, de står for produktionen. Produktionen? Ja, hvad? Ja, det var, der var noget kommunikation mellem... Rogues og mig, altså, ja, så... Vi er væk altså i en uge, og så overtager de hele lortet. Ja, hvad vil du have, så gør jeg, mand? Nej, det er heller ikke, det er ikke din skyld, Bobber, det er jo, det er, fuck. Ej, det er også, okay, vi skal tænke os om. Så Gekko, han har stjålet penge. Kan vi stjæle dem fra Gekko? Kan det da så gøre overhovedet? Altså, nu kender jeg jo hans rutiner lidt. Ja. Så, der er en mulighed. Okay, men jeg er altså nødt til at få noget æde først, fordi jeg har ikke spist i et par timer, og jeg er fucking sulten. Så vil I have noget? Jo. Ja, jeg er faktisk også lidt sulten. Okay, jeg laver noget mad. Så er der sgu foder, drenge. Så lækker stik kylling. Det ser satme godt ud. Det er det også. Det smager sgu dejligt. Okay, det er godt. Men hvad var din plan med Gekko der? Vi skal have de penge. Okay. Jeg har jo kendt ham i rigtig lang tid herinde, ja. Og jeg har luret hans rutiner, så det her, det er måden, vi gør det på. Okay. Jeg ved, at Gekko, han er rimelig hardcore med at patruljere, og han patruljerer stort set i alle celler fra kl. 18 til kl. 22. Og derudover, så er Gekko en habil gambler, han elsker at gamble, men desværre, så kan vi ikke altid regne med, hvornår han er dernede. Så den er sådan lidt, den er lidt tricky. Men vi kan også risikere, at han sidder inde i vagtstuen og bare sidder og fedrer den med en kop kaffe. Det er ikke altid, at han lige laver det helt vildt. Men en ting er helt sikkert. Fra 1914 til 1929
der skider han, og der har han det her afbræk i sin patruljering rundt omkring i fængslet. Så der er vi helt sikre på, at der kommer han ikke ind på kontoret. Og det er måske der, vores chance er. Okay, altså planen er lidt, han har fået et nyt kontor her i B. Ja. Og mens han er ude og patruljerer rundt omkring i fængslet, så sniger vi os ind på kontoret. Og det gør vi ved, at vi får flyttet vagten, som står og holder vagt ved vagtstuen. Så vi kan snige os ind. Hvordan gør vi det? Skal de ikke stoppe et slagsmål, hvis det opstår? Jo, det skal de. Hvad mener du, Molle? Hvis nu der, vi får nogen til at slås, og så vagten kommer løbende, så er der en, der kan løbe ind og eftersøge. Er det, hvordan, når vagterne kommer ud af et slagsmål, har de kniblerne, men har de ikke? Jo. Prøv at høre, jeg synes, at I starter det slagsmål, ikke? Og så skal jeg nok, så tager jeg mig alt det farlige, okay? Og så sniger jeg mig ind i det tomme vagt, i den tomme vagtstue, og jeg skal nok så, og det er mig, der kommer til at være i fare her. Det skal I huske på, gutter. Jeg gør jer en tjeneste her. Var det ikke en god idé? Jo, hvis der ikke er andre muligheder, så... Jo, lad os da gøre det. Så, ja, okay, så starter I slagsmål og risikerer kniblerne. Og så, så tager jeg mig det farlige. Okay. Det er fandme det pink, jo, der er der, Brian. Tak. Ja, det synes jeg også. Du er så en gutter mand, du er. Det er jo en leder i en bande er til for, ikke? Ja. Sådan. Gør det farlige. Ja, så lad os komme i gang. Jamen, så lad os komme afsted. Skide godt. Ja. Men Bobba, nu skal du ikke slå hårdt, vel? Nej, du må heller ikke slå i hovedet, vel? I er nødt til at få det til at se ægte ud. Ja, nej, okay. Ja, så, ja, du får hånd undskyld. Ja, lige måde. Ja, det er jo, hey, vi er jo venner for fanden. Et slagsmål mellem venner, det er ligesom en god bytur. Okay, gutter, det må være lige nu, fordi det er lige omtrent nu, han skulle til at ud og skide. Der må ske noget nu. Kan du se ham? Ja. Carsten, jeg slutter lige. Nå, hvad skal du hen, chef? Jeg går lige i kvarters tid, ikke? Hvad skal du ud og skide? Hvad går nu? Jeg har snakket med lægen, han siger, at jeg skal have en ret fast tid for min afføring, ikke? Så skal vi ses. Skide? Ja, jeg har ikke så lang tid. Vi ses. Okay. Jamen, jeg skal nok holde fortet nede, eller ja, hvad man siger. Okay, ja. Okay, du har selv kraftet med nu. Så er du ud af slagsmålet, hen foran, så han ser jer. Du skal satme ikke slå kanaler, der kommer med. Au. Hvad sker der ud? Så stopper I. Okay, fuck. Okay. Shit, så står der vagter der. Jeg tror, så står de og leger eller andet, eller hvad fanden laver de? Og det, jeg tror, jeg kan fandme ikke se mig om der. Er det her? Kan ikke også kontor? Shit. Okay, hurtigt den. Så er de mig. Nej, de zoomer ikke. Okay, godt nok. Hvad fanden er det her? Han er kraftedme syg i hovedet, ham Gekko. Der var ikke en skid. Hvad fanden er det for et kontor, det her? Det ligner mere sådan en torturkammer. Er det kraftigt mod... Nå, det er her, hans kontor er. Så det er hans hobbyrum, eller hvad? Hvad er syg om der? Hvad er der ikke... Fuck, hvor fanden kan han gemme pengene henne? Ej, okay. Helt seriøst, der han... Ja, jeg vidste det kraftigt med. Der ligger de fandme. Der var pengene fandme. Fuck. Okay, så skal jeg bare sætte billedet på her. Sådan der. Og så skal fanden, jeg bare... Hvad fanden, chef? Du er da hurtigt tilbage. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden der foregår, Carsten. Jeg har sgu fået noget forstoppelse, så... Så jeg skal sgu lige tilbage igen nu. Kan du bare ind? Skal du på kontoret? Hvad sker der? Jamen, jeg har noget liggende inde på kontoret, jeg lige skal have, lige skal have fat i. Okay, så går jeg bare på patrulje. Ja, det gør du bare. Det er fint. Fuck. For fanden. Min mave er sgu ikke så rar. Jeg kan sgu ikke blive siddende her. Nå, jeg må på apoteket. Jeg skal lige have fat i nogle penge her til noget afføringsmiddel.